næste generation. Sådan er virkeligheden. Næste generation sagde, sådan er virkeligheden. Sådan blev virkeligheden projiceret. I skildpaddeskolen lod man i de alternative muligheders navn tronen stå tom. I det eneste tilbageblevende hus og institution i kirken, i skildpaddetårnet, man lod tronen stå tom og åben som en ladeport. Sådan. Man sagde, vi ånder den luft, andre har åndet før os. Vi er grokraften i græsset. Vi er kontinuiteten i klodernes lyskredsen og låner lys fra de allerførste og seneste gløder i ilden. Lad tronen stå tom. Forestil dig ikke noget. Lad tronen stå tom. Gud er tom. Gud er tom. Gud er fylde. Tomhedens fylde. Solsikke blik gennem tiden, gennem paradoksernes 24 vinduer. Dette er det græs, der gror overalt, hvor der er land eller vand. Dette er den fælles almindelige luft, som kloden bader i. Leaves of grass. Åbn dig, lad tronen stå tom. I begyndelsen var ordet. Ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Ordet blev menneske og slog sig ned i blandt os, og var til før os. Vi lever således.